Jeg var på den palæstinensiske Vestbred fra august til slut oktober 2015 for at læse et semester på min bachelor. Det var 3. gang, jeg var i Israel-Palæstina, og den her gang var jeg nærmest kun i det område, der hedder Vestbredden. Noget af det, jeg synes, der er mest specielt ved at være der på Vestbredden, det er, at det er besat område, og at besættelsen faktisk kan mærkes på ret mange måder. Altså det føles sådan meget besat. Men på samme tid er det også generelt en meget befriende stemning. Og når jeg mener, at besættelsen kan mærkes på mange måder, så er det fordi besættelsen og israelsk kontrol på en eller anden måde konstant er mere eller mindre til stede, og fordi man derfor også konstant er mere eller mindre bevidst om den. Altså for eksempel så er området jo spærret af en stor mur og nogle hegn, hvor man skal kontrolleres for at komme igennem, og det er altså ikke alle, der må komme ind og ud. Så på den måde er ligesom rummet jo allerede defineret af besættelsen, både sådan fysisk og mentalt. Og det er ikke bare, når man skal ud og ind, at der er kontrol af folk, men inde på Vestbredden er der også checkpoints mange steder langs vejene, hvor der nogle gange står nogle israelske soldater, og nogle gange så gør der ikke. Og når de er der, så kan de finde på at stoppe en bil og udpege en tilfældig person og bede om ID. Det virker sådan helt random. I hvert fald for mig virker deres kontrolprocedur generelt meget tilfældige, og man kan aldrig rigtig vide, hvor meget energi eller tid man skal sætte af til for eksempel at komme fra A til B. Og det kan variere med ret lang tid. Nogle gange op til nogle timer, hvis det er rigtig slemt, sådan bare køre 30 km. Og så sidder man der i lange køer i stegende hede, og der er tit rigtig meget trafikkaos, så det er ikke kun på grund af checkpoints og kontrol, at trafikken sådan hele tiden går i stå, men fordi trafikken generelt kan være ret uorganiseret. Og hvis det går galt et sted, så går det som regel også galt et andet sted. Og på en eller anden måde bliver grunden sådan altid den samme, og altså at det indirekte er besættelsens skyld, fordi den palæstinensiske regering og administration ikke har lov til at komme i mange områder og gøre noget ved de sådan organisatoriske eller praktiske problemer. Selvom tingene måske ikke altid er relateret til besættelsen, så kan man aldrig rigtig vide det. På den måde er besættelsen også hele tiden en realitet, som man skal forholde sig til. Og det er ikke bare i trafikken, men også for eksempel når man går i supermarkedet, så de varer og de produkter, man køber, mere eller mindre reguleret af israelsk kontrol. Og når man går i bad for eksempel, så kan man også ligesom være mere eller mindre bevidst om den her besættelse, fordi vand også er distribueret af den israelske magt. Det er jo ikke bare for en dansker som mig, der synes det hele er helt vildt anderledes, og som hele tiden lægger mærke til den her besættelsestilstand. Det er sådan lidt alle, som på en eller anden måde, eller i en eller anden grad, konstant må tage stilling til situationen, og også selvom man måske ikke er et særligt politisk væsen. Det fylder rigtig meget. Og egentlig så kan man undre sig over, hvorfor man frivilligt vil vende tilbage til sådan et sted og tilbringe længere tid der, fordi den der konstante tilstedeværelse af kontrol kan være ret sådan klaustrofobisk. Det kan ærligt talt være ret anstrengende at være der, hvis man hele tiden har den her politiske situation i baghovedet, og aldrig under ud fra den, eller kan lægge den sådan helt væk. Men så paradoksalt nok, at det jo alligevel bare så dejligt at være inde på Vestbredden. Jeg synes faktisk, at når jeg krydser muren og er derinde, så er det der, jeg ånder ligesom lettet op, og nogle gange, altså jeg slapper lidt af. Jeg tror, at det er på grund af, at der sådan grundlæggende er en ret behagelig stemning. Folk er så opmærksomme på hinanden og meget sådan engageret i fællesskabet, frem for i sig selv og sin egen. Det er sådan den der arabiske gæstfrihed og hjælpsomhed og kollektivitet, som jeg personligt har oplevet stærkest lige der inde på Vestbredden. Altså ikke fordi folk ikke kan være nogle idioter over for hinanden, men grundlæggende så har jeg bare oplevet, at folk sætter fællesskabet før så meget andet, og at der er en meget stærk nærhed. Det er som om folk prøver at få det bedste ud af det sammen, og jeg tror for eksempel aldrig, at jeg er blevet putt på så meget te og mad som i Palæstina. Hvis man går ind i en butik, så bliver man tit putt på te, og så sluder man lidt, og så går man igen, og så hilser købmanden sådan næste gang, du går forbi. Og på det universitet, som jeg gik på, som hedder Al-Quds Universitetet, og er sådan et rigtig elite college, der havde folk sådan
de havde selvfølgelig lige så travlt med afleveringer, læsning og projekter, som jeg selv havde. Men de første par uger kom der hele tiden studerende over og sagde, at hvis jeg havde brug for hjælp med reglerne på stedet, eller bare hvis jeg havde brug for en rundvisning, eller hvad som helst, så skulle jeg bare sige til. En dag var der 2 elever, der satte 2 timer af til at vise mig rundt på campus og fortælle detaljerigt om stedet og områderne, for at jeg kunne få inspiration til et filmprojekt, der skulle foregå inde på campus, og som jeg skulle lave. Selvom de selv havde travlt med deres egne projekter, altså. Jeg gik på et filmhold uden at have nogen erfaringer med de programmer og med kameraer, som vi skulle bruge, og så tilbød mange bare at hjælpe mig. Altså ud over ligesom deres egne projekter. Og de havde altså rigeligt at se til. I timerne var alle engageret også, i hvert fald på de fleste af de hold, som jeg gik på. Ligegyldigt om man havde forberedt sig eller ej, så bød folk bare ind. Man kunne heller ikke gemme sig, men der var heller ikke nogen, der ligesom udnyttede tricket med at sige sådan noget lidt ligegyldigt eller passivt. Folk gav altid sit bedste bud i situationen. Og det synes jeg var rigtig fedt, at man ligesom ikke gik i skole for sin egen skyld, men også for alle de andre, der var der. Man udviklede sig ligesom sammen. Og det var egentlig ret modsat af, hvad jeg oplevede på universitetet herhjemme, hvor vi måske har en tendens til at se vores egne prioriteringer og komfort først. Så generelt, den der kollektivitet er bare super fed, og det er også det der engagement og den der høflige opmærksomhed, som gør, at det er virkelig rart og befriende at være på Vestbredden, på trods af den ellers sådan klaustrofobiske ramme.